Prøv nu lige at se her. 2 t-shirts. Vi har jo været på Ros Torv i dag og lavet lidt shopping. Vi skulle primært i 2 butikker. Vi skulle i H&M og bytte noget, og så skulle jeg have 2 ting i Føtex. Og det fik jeg. Og lidt mere til. Lad mig lige vise jer, hvad vi har købt. Vi har faktisk ikke købt særlig meget, men jeg kan lige vise mig det i Føtex, som vi skulle have. Som en overraskelse til begge piger, og jeg ved, de kommer til at elske det. Prøv nu lige at se her. 2 t-shirts med MGP. Hvad de ikke ved er, at jeg har købt billetter til MGP i Herning. Slutningen af måneden, som vi skal ind og se. Min plan var faktisk, at jeg skulle give billetterne til min julegave, men så på grund af corona, så vidste jeg ikke, om det ville blive til noget. Så derfor har de ikke fået det at vide endnu. Så jeg tænker, at den her bluse vil være altidens måde at fortælle dem på. Den har jeg købt. Jeg fandt dem i Føtex til 100 kroner, som 2 folie. Så det var det, jeg skulle have i Føtex. Og så fandt jeg lige noget nattøj til mig selv. Jeg synes, jeg er vokset. Eller min nattøj bliver så slidt, og jeg har egentlig ikke så meget. Jeg bruger lidt det samme 2 sæt, så jeg fandt det her. Der er også natbukser. Det er egentlig mest natkjolen, men jeg tænkte, nu vil jeg lige prøve det. Det var meget sødt lemon. Og så fandt jeg de her 2, som jeg tænker skal være sådan lidt fastelavnsris gaver. Jeg havde faktisk selv dem her som barn, og jeg elskede at lave dem. Det er ikke noget, de kan endnu, men jeg tænker, at det kan de på sigt. Så det var det, jeg købte i Føtex. De kostede, var det 40 kroner stykket eller sådan noget. Så var nu vi normal, hvor jeg faktisk skulle have sådan nogle her. Dem bruger vi til vores toiletter. Eller til toilet. De er super smarte, det er sådan lidt rensning. Og så var vi lige tør for næsten toilet for toiletrens. Og så fandt jeg denne her, som skulle kunne rense toilettet. Jeg ved det ikke, jeg har aldrig prøvet det før. Det er en pimpsten. Men nu prøver vi sådan en. Det er ikke styrt. Så fandt jeg lidt mere valentinsgave. Vi går nok ikke hjemme, når det er valentinsdag, så jeg ved ikke helt, hvad jeg gør, om jeg tager tingene med, eller om de får det senere. Men det er masker. 2 forskellige masker, det har de aldrig prøvet. Så det synes jeg var mega sødt. Og så fandt jeg den her. Den her creme har vi altid brugt, siden at de var babyer. Jeg fik den i gave engang. Sådan en barselsgave, og det er den, de bruger, når de har rødderne om sig. Det har vi altså stadig en gang med. Og så købte jeg sådan en shampoo-børste her. Den koster kun 10'er. Fordi at, så tænkte jeg, så kunne vi lige få vasket hovedbunden. Godt og grundigt og lidt massage i. Og så lidt slik til vores Jyllandstur. Lidt tyggegummi. Og det kæmpe chokolade. Så det var faktisk det, vi købte normalt. Og den sidste ting, det var faktisk en flødebold på Frelsen. Vi har den der Ros Torv-app, og der kunne man så få en gratis flødebold. Så det er faktisk det, vi har shoppet på Ros Torv, så det er egentlig ikke så meget. Sådan lidt necessaries, og så lidt overraskelser. Det bliver fedt at give dem den overraskelse. Men ja, og så var vi egentlig bare til svømning bagefter, hvor det var også meget sjovt, der var nogen, der genkendte os her fra YouTube af, og ligesom vi har sad og snakket med mor og for, da der havde genkendt os. Og som sagt, I tager bare fat i os, sig hej. Eller hvis I vil et billede med os, gør det endelig. Vi elsker det. Og det er en af grundene til, at vi også er på YouTube. Det er selvfølgelig, at vi også rigtig gerne vil sige hej til jer, hvis I gerne vil sige hej til os. Så kom endelig, det var mega hyggeligt. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. I morgen er det onsdag, og jeg har ingen idé om, at vi skal have andet end plan, hvor vi skulle testes. Jeg skulle bestille tid til test, da jeg ikke var død. Det skal jeg lige kigge på, inden jeg går i seng. Og så skal jeg hele til trampolin. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave, men nu må vi se. Så tak fordi I så med. Giv os lige sådan en ordentlig like og abonner os lige på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.